Velkommen til Syles Fede Talkshow. Det er mig, der er din vært, Syle. Og i dag skal vi snakke om det okulte, alt mellem himmel og jord, spøgelser, ånder og hvad der ellers hører til. Og vi har fået tre spændende gæster, som har en masse at fortælle, så lad os komme over til dem. Tror du på, at der er mere mellem himmel og jord? Det vil sige, tror du på spøgelser, ånder og den slags? Ja, det gør jeg. Jeg tror ikke på, at der findes spøgelser, men jeg tror på, at der findes ånder. Ja, jeg tror, der er mere mellem himmel og jord, der er spøgelser. Og det har jeg også oplevet. Jeg tror ikke på spøgelser eller ånder, men jeg tror på, at når man dør, så lever sjælen videre, og så lever den videre i en anden krop. Det tror jeg på. Jo, det tror jeg, for jeg synes, det vil i hvert fald være mærkeligt at dø, og det ikke giver en mening. Så jeg tror, der er på en måde en mening, hvorfor du skal dø og væk fra jorden. Så jeg tror, der er lidt mere end himmel og jord. Ja, men nu vil vi byde vores tre gæster velkommen. Der vil vi byde velkommen til Julie, Kasper og Christian. Og vi vil gerne høre jer, hvad I tror på. Hvad tror du på inden for det okulte, Julie? Der er liv efter døden. Og dig, Kasper? Der er også en liv efter døden, tror jeg. Og hvad tror du så på, Christian? Ja, så jeg tror en del af os lever videre, men ikke et liv efter døden. Altså på den måde. Altså jeg tror, at vores sjæl tager vores personlighed og er videre et åndeligt sted. Ikke? Ja. Er der så nogen af jer her, der tror på, at der findes spøgelser? Tror du på det, Julie? Jeg har ikke selv mærket eller nu. Men jeg kan sige, som det er, jeg har hørt trin inde på mit værelse, og så vågnede op et sådan lidt stille oven. Er der nogen? Så er jeg bare sådan stille til mig selv. Og så holdt trinen altså op. Det var altså lidt uhyggeligt for mig selv. Hvad med dig, Kasper? Har du oplevet noget i den retning? Ja, det har jeg faktisk. Eller det er faktisk min mor, som der har fortalt mig det. At for lang til siden, så havde min mors bedste far og bedstemor en stor maleri, en alterbillede. Ja. Og bedstefaren havde det billede, altså helt sindssygt. Og så lige pludselig en dag, så sidder min mor hjemme hos dem, og de var så taget afsted et eller andet sted. Og så vælter den der maleri lige pludselig, og den er hængt der i 20 år eller noget. Og det var altså en meget, meget stor søm, som der sad fast på den. Og den vælter så ned, og så, nå, okay, den gik i stykker, den var flækket midt over. Så næste dag, så ringer hospitalen så og siger, han er død, bedstefaren. Og så sidder man jo og tænker, jamen det er ham, som der har været inde og har væltet maleriet ned, så den gik i stykker. Og det var meget, meget mærkeligt. Så du tror, det har en forbindelse med maleriet? Ja, fordi hvorfor skulle den vælte ned på lige det tidspunkt, når den er hængt der i 20 år? Så, men selvfølgelig, det kan jo være det, hvis nogen bare ikke kunne holde, men altså det andet, det er sjovere at tænke på. Men er der nogen af jer, der tror på, altså alle de der ting, sådan noget med, at man kan se UFO'er og marsmænd og alle de forskellige ting? Ja, hvad med dig, Julie? Jeg tror lidt. Om nogle år, når vi er afdøde, nogle af os, så vil vi ikke være alene på jorden, så er vi blandt rumvæsener. Så er der sådan nogle, der kommer fra Mars ned i en UFO? Ja, måske forklædt af som menneske. De har overtaget en menneskekrop og går ligesom os. De ligner også lidt. Men så alt det, man ser i gyserfilm og sådan noget, det er ikke noget, I tror på? Sådan tror I lige, at der kommer en flodmonster op og hiver folk ned i søen og sådan noget? Ja. Så er det nok bare en val, ikke? Og så, men tror I på det, ligesom asiaterne havde dengang, med at vi har været født som dyr i et tidligere liv, eller bliver genfødt som dyr, når vi vores sjæl går og lever videre? Jeg tror stadig, at vi lever som mennesker. Så vi bliver ikke genfødt som et eller andet dyr? Eller har været dyr i vores tidligere liv? Nej. Men vi er jo skabt fra æberne alle sammen. Altså man kan jo sige, at
Den måde, som jeg tror, jeg får, det er, at når man dør, og at ens sjæl så lever videre, ikke? Ja. Så tror jeg, at vores ånd, hvad du end vil kalde den for, ikke? Ja. Den kan så vælge, om den vil reinkarnere sig på jorden på et tidspunkt. Men med den tro og viden, jeg har omkring det, tror jeg altså ikke lige, at en ånd, sådan at være menneskelig krop, vil gå over i en ko eller en gris eller sådan noget, for at vide det liv. Det er måske lidt... Det ligger lidt for fjernt fra min tankegang, at en menneskesjæl vil kunne komme ned i andet dyr. Så jeg ved ikke, om jeg er. Jamen, jeg tror også på, at det, man kommer hen til en eller anden, hvor man bliver bedømt, hvordan man har levet sin liv, om man har været god eller ond, og så kommer man enten til helveden eller op i himlen, og så kommer man så hen til dem, man elsker, og så man har været der i mange år eller noget, jamen, så kan man så selv vælge, om man vil gerne leve et liv på jorden igen. Det er i hvert fald min tro. Så jeg tror, man kan komme i himlen eller helvede? Ja. Og himlen kan man få de 72 jomfruer? Det er jo så en anden religion, ikke? Altså, og det må jeg så sige, at helvede, det tror jeg ikke på. Altså, jeg tror på, at der er forskellige åndelige niveauer, alt efter hvor du er på hvilket plan, ikke? Hvis du nu har slået ihjel, du må ikke, det er imod Guds lov, at slå andre folk ihjel, ikke? Så på den måde vil jeg sige, at så kommer du nok på nogle af de her leveplaner der, når du dør, ikke? Ja. Især dig, Julie. Tror du på, hvis du har set nogle gyserfilm eller læst nogle gyserbøger, at det sker i virkeligheden? Måske de der zombier, måske ikke. Jeg vil nok mene, at det er en meget, meget svagende at sige, om sådan noget vil kunne, om rumvæsener eller monstre på jorden og sådan eksisterer, fordi enten kan man vælge at tro på det eller lade være, fordi nu er der blevet taget rigtig, rigtig mange billeder. Jeg ser rigtig mange videoer, sådan top 10 videoer med billeder taget af rumvæsener eller monstre på sådan noget, og de ligner meget realistisk ud, mange af dem. Men det er svært at sige, om de er det, eller om det er en eller anden person, som har snydt sig til det. Ja, der er jeg også meget enig. Om det er godt, I er enige, fordi lige om lidt, så skal vi til de mere spændende elementer, hvor I skal bruge den øverste etage. Og så skal det til den grønne quiz. Og i den grønne quiz, der hører noget andet til her, som I kan se her nede, som jeg vil finde frem til. Nogle dejlige instrumenter, der gør, at I kan svare noget hurtigere. Julie får bordtårnen. Ja. Kasper får den med den flotte mund. Nej, den og Drosten får den, der minder ham om hans yndlingstid på hele året. Jul. Ja, det er min yndlingstid. Ja, det er jo rent nok. Jeg kan godt lide julen, men lige frem. Og hver gang, reglerne er følgende. Hver gang I tror, I har et svar, når alle tre svarmuligheder er læst op, så må I dytte og botte og bjæle, eller hvad du vil kalde det, her Drost. Og så skal I sådan set komme med det korrekte svar på spørgsmålet. Så jeg håber, at I kan svare på alle spørgsmålene. Der er tre spørgsmål og en præmie til vinderen. Okay. Hvad står UFO for? Utrolig flot opdagelse, eller uidentificeret flyvende objekt, eller uforudset fantastisk observation? Ja, Drost. Uidentificeret flyvende objekt. Korrekt. Det var nu her med rigtig gættet, så du har et point. Hvad betyder okkult? Betyder det skjult og hemmeligt? Mystisk og uhyggeligt? Eller mørkt og underligt? Og så må I svare. Ja, Julie. Det er uhyggeligt og farligt. Det er desværre forkert. Ja, Kasper. Etteren. Det er lige præcis korrekt. Etteren var det rigtige svar. Ej, altså. Skjult og hemmeligt. Så nu står den 1-1. Så er det sidste afgørende spørgsmål. På Dragsholm Slot spørger den hvide dame. Det siges i 1500-tallet, at hun blev muret inde i væggen. Helt levende. Og siden har hun spøgt for gæster og besøgende på slottet. Men hvem er hun særligt interesseret i? Unge mænd, ældre damer eller små børn?
Ja, Drost. Det er unge mænd. Det er lige præcis det rigtige svar, så du er hermed vinder af quizzen og skal nu have din præmie, som jeg vil finde i den grimme trækasse hernede. Og du får lov til at bruge den flotte præmie, som er i kassen her. Ej, et spøgelse. Ej, hvor er det cool. Ej, hvor er det party. En god natlampe. Hvad er sukker med det her? Ja, jeg tænkte okay. Lige, at det var i denne ånd. Har du oplevet noget uforklarligt? Ja, det har jeg. Min bedstefar, han er død. Og det er derfor, jeg har mærket, at der er kold omkring mig. Og at lyset det blaffer, fordi jeg snakker om ham. Ja, jeg har oplevet dengang, at min mor hun døde. Der kan jeg huske, at der ringede på døren. Og jeg tror, at jeg ved ikke, men altså, jeg tror inderst i, at det var måske bare hendes ånd, der ringede på døren. Og det leder os så frem til, at vi skal høre om ånder, spøgelser. Er det nogle gode nogen? Er det nogle onde nogen? Hvad med dig, Kasper? Har du mødt nogen? ja, jeg har mødt en del, synes jeg selv, igennem mit liv. Og den første, det var, at jeg ligger i min seng helt roligt. Og så lige pludselig, så kan jeg mærke bag mig, at der er noget, som der vandrer frem og tilbage. Altså menneskestørrelse, meget, meget stort, vandrer frem og tilbage. Jeg kan mærke, at sengen den gynger og sådan noget, og jeg sidder fuldstændig og panikker-agtigt. Og så skynder jeg mig med at tænde lysen. Og så lige pludselig, jamen, så er det væk. Altså, det var simpelthen så uhyggeligt i det der. Oh. Hvad så med dig, Christian? Jeg har ikke oplevet noget decideret. Noget spyreri. Du har ikke hørt om nogle venner eller familie, der har oplevet? Jeg har en beboer. Søster og kusine, de har klientevner, så de kan både se og mærke spøgelserne. De har klavoyantevner, siger du? Ja. Er det noget, du har prøvet at besøge sådan en klavoyant? Aldrig, men jeg kunne godt tænke mig det, fordi hvis der er nogen personer i mit liv, jeg savner, så vil jeg godt kontakte dem. Og så fortælle dem, jeg savner. Og du tror på, at der er sådan en klavoyant, der kan hjælpe dig med, hvis og du skal i kontakt? En ånd, der er en person, jeg savner. Dem, jeg har kendt, dem, der er væk, dem kunne jeg altså godt tænke mig, at en klient kontakter. Hvad så med sådan en, der ligger sådan nogle tarotkort og kan fortælle dig om din fremtid? Det har jeg aldrig prøvet. Eller sådan en med en krystalkugle. Kunne du tænke dig at prøve dem? De er dyre, men jo. Jeg vil da godt vide, hvad der skal ske i min fremtid, om jeg får et godt, om jeg kommer til at leve lykkeligt med den kæreste, jeg har i dag, eller mit liv kommer til at være godt. Så jeg har aldrig prøvet det, men jo, jeg har prøvet tænkt mig det. Nu kommer der et spørgsmål her. Synes I, det er overordnet rart at tænke på, eller er I også lidt skræmte ved at tænke på det med det ukulte? Det er skræmt. Altså, hvis jeg oplevede, at en dør åbnede sig, uden at der var nogen, så vil jeg nok synes, det var mærkeligt, men jeg vil ikke blive skræmt. Jeg vil sgu da blive bange. Eller forskrækket. Det er jeg helt enig i. Altså, som sagt, så har jeg oplevet sådan nogle mærkelige ting igennem min liv med underlige ting, som jeg kan forklare. Så jeg er vant til, hvis der er dør, der åbner sig. Så jo, selvfølgelig bliver jeg da lidt forskrækket, men ja. Men altså, hvis der nu materialiserer sig en person foran mig, så vil jeg nok blive skræmt. Altså, hvis jeg nu så en person, også. Der var sådan meget ugennemsigtig og sådan noget. Men tror I ikke, det er noget, en psykiater kan kurere? Ej, ja, jo, det er jo de fleste psykiater nok. Jeg tror ikke, en psykiater kunne klare det job. Så hvis det I nu tror, I ser alle mulige spøgelser og monstre, alle tror I ikke, I kunne hjælpe en psykiater til at klare det problem? Jeg ville da hellere have haft en klient til at fjerne det, hvis det var noget ondt, nå, der kom. Spøgelser og rocker er temmelig uhyggelige, fordi de bruger et element, som vi skal lege med her. Hernede, som jeg har her, og det er sådan nogle her, vi skal lege med lige her om lidt.
Vi skal prøve at se, om vi kan være så uhyggelige som muligt, så når lyset bliver slukket, får I alle sammen en kæde, og så skal I ryste den og sige som et spøgelse. Det kan jeg ikke. Men må jeg lige sige en ting? Spøgelser? Hvad siger de? Altså, siger de ikke sådan en mu? Sådan der? Ja, eller eller sådan et eller andet i den dur. Så nu får I hver. Hvem vil have den tunge kæde? Ja. Det er kæde. Der får du en tunge kæde, og Julie får den anden kæde. Og der er lidt lettere, ikke? Og den her SM-kæde. Og, ja, og inden vi starter med det her, vil jeg gerne sige til alle seere, tak fordi I så med på dette fine program. Og hvis I gerne vil se mere af de spændende ting, som sker i dette program, kan I gå ind på 3xw.tv-glade. .dk, og husk nu, det er .dk. Og dem, der nemt bliver skræmte og har lidt til det med, at ja, sådan lade vandet, når de ser uhyggelige film, skal slukke for fjernsynet nu, for nu vil vi gå i gang med det mest uhyggelige ved dette program. Og det er ikke at se et billede af Ritt Bjerregaard. Så værsgoet. Og så kan vi godt se, som en spøgelse.